Men så er der altså også Flemming Jensen. Og det er jo satirens spindoktor. Og han er samfundsrevsende på et meget højt intellektuelt niveau. Hygge hejse! Men pigerne, Anne Hjort og Trine Gadeberg, det er jo to chicks med en stærk kvindelig erotisk udstråling og elegance. Jamen, Puk og Pyt. I skulle jo hente kanel. Nå, hvad tror du? Nej, det kunne det helt sikkert. Jamen, det er da bare en aftale. Så er det. Ja, kom, værsgo, Lotte. Her, Lotte. Ja, værsgo. Kanel. Nej. I æder med tavle, ja. Det er risengrød, der gør næsen rød. Og kanel bliver sprød, det gør skorpen sprød. Nu kan I være trygge for det bid, at ingen er for dum til at være med. Slags. Ja. Og ved du hvad, de kom fuldstændig bag på mig. Sig mig lige, at Luther interesse. Ja. Altså, hvornår sprang du ud af buksen? Busken! Eller hvornår så ud af skabet? Eller af skabspulsen? Eller buskæde? Hvornår sprang du? Nå, ja, det gjorde jeg allerede første gang. Jamen, det var ikke andet, det kunne synes. Vil du se? Nej! Jeg